Jo, hvad så YouTube? Jeg står lige i mit hus, ikke også? Det er mit gamle hus, fordi jeg har sagt, at jeg har fået nyt hus, ikke også? Og det har vi også fået, men det skal lige fixes, det skal renoveres. Og jeg kan se, der er en lille... En bitte doggo right here, right here, what up doggo? Så i hvert fald guys, jeg skal i dag til Copenhagen. Og det var faktisk lidt meningen, at jeg skulle til Gex's konfirmation, men den blev aflyst. Og nu har jeg bestilt flybilletterne, og jeg havde aftalt noget, nogen at sove ved derovre. Det var lidt dumt at så ikke tage afsted, fordi så kunne jeg bare være herhjemme og spille pik, fordi... Det gider jeg jo ikke. Så i hvert fald, jeg tager til Københavnstrup her om 2 timers tid. Jeg har lige nogle lektier for os noget, som jeg godt vil have lavet. Så dem laver jeg, så ja, det ser vi i hvert fald, jeg gør. Jeg lige prøvet at skifte recording mode sådan på selve kameraet, fordi jeg tror shutterspeeden var lidt mærkelig før. Så det skulle bare se sprødt ud nu, fordi det her bemærket i min vlogs, det er, at der er helt vildt meget slør på. Og det er fordi shutterspeeden er lav. Så jeg prøver at sætte... Så er vi nede i København Lufthavn, og vi skal finde Foothands og drone. Holy shit, der er mørkt herinde. Vi skal over til Foote og Fæv nu, vi skal lige finde dem. Sygt drengebrev. Fatmobil eller Footmobil? Så er der bare tuberkulose. Er der thumbnail, hva'? Og så forsvandt den bare ud af framet, mand. Se. Nå. Så vi går i gang med stream, Hans. Har I nogen droner? Og vi har nogen hvad? Droner. Kroner? Ja, ja. Ah, noget droner? Ja, ja. Nå, nej, det har vi desværre ikke. Hej, Brown James. Vi er inde ved Fields. Hej. Tuberkulose. Meet up, James. Det er helt dyrt. Meet up. Drenge! Guys, når du kommer, hun bliver ved med at sutte. Det er bare, når du sender en sms til Bongo, de siger, at der er en, der har crash på dig. Jeg putter han, jeg har en crush på en. Hvor er der? Ej ja, den er størrelse. Ej, mand. Hits og en bad mail. Tracksuit til guldtuben. Hvor kom vi sådan en tracksuit her? 30%, mand. Vent. De tager mere end splay. Lol. Ej, du er så mad, så du må ikke grine. Det er ikke.
Jo, hvad så? Vi laver lige en fut-ting-ting her, hvor man bare sådan ligger uden tøj på. Ej, men er vi lige stået op? Det er dag 2 nu, og jeg kommer ikke til at vlogge i dag så meget. Jeg skal ind til København og chill lidt derinde. Jeg tager ikke kamera med, så det kan jeg så ikke optage. Jeg ser noget lighters. Så jeg sidder bare og chiller. Det er fandme noget til at fæve, han har. Det mener jeg, mand. Der var sådan en kamera, der... Den her kusselins her, ikke også? Jeg skal søge at den her autos her, mand. Fuck, jeg kan godt optage nogle dejlige videoer med den. Det lover jeg fandme jer for. Jeg skal optage en video med Acer på et tidspunkt. Og der skal jeg sikkert bruge den der, for den er fucking spread ass. Har du det? Åh, så der kan jeg. Jeg har tjekket så mærkeligt. Hun er skræmt af Jax. Jax har fucket den der kat op, det kan du godt se. Eller ikke. Fordi den gemmer sin pote under. Der er en grund til, at den er så oppustet, ikke? Hej, Sam. Så er det i dag, der blev konfirmeret, hva'? Fuck, man. Så bliver det sgu lige aflyst din fart. Det var da noget pis. Det er noget pis. Vi får dronedate. Fuck, man. Kæs, man. Fuck, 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 altså, det er min konfirmationsgave. Det er din konfirmationsgave, men nu valgte du jo at aflyse, så det er ikke helt, om du skal have den. Jo, jeg skal. Det var traumatisk. Jeg ikke kunne holde det. Du vil få en trøstegave. Den er pakket ind i en Bilka. Sådan. Altså, det er døgnbilkaen. Døgnbilkaen. Den er om natten. Du kigger ikke. Book of Thumbnails, åh oh, nej. Prøv at se på bagsiden. Bogen må ikke sælge gives videre til andre end Gags AK, det er K's ældste konfirmand. Tak, Gags. Du skal have ej. Du skal have dronebevis, før du må læse den på. Alle rettigheder går til Gags frisyr. Nej. Nej, Marker. Fuck, det er en sindssyg gave, mand. Og så har du fået flag. Fuck, hvor vildt, jeg har fået flag. Hvad skal der ske, altså? Hey, hvor er det smukt. Hvor er det sødt af dig. Du er sgu. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg venter lige på, at kameraerne bliver live, så jeg kan åbne og se, hvad der sker herinde i... Det er jo de bedste formidler, jeg skal hjemme til. Det er de homemade ones. Det er de bedste, der... De er alle sammen homemade, jo. Det er tid til gavetid. Gavetid. Skal vi åbne og kigge, hvad jeg har fået? Lidt højere på gaven. Episode 1, jo. Åh, kæft, den er printet farver, mand. Var det så? Ja, ja. Episode... Nej, du... De er fucking idiot, mand. Har du bare... Hvor er det en smuk gave? Det er nok det mest personlige gave, nogensinde nogen, der har givet mig. Det er det. Er det bare... Det er bare en samværker. Bare med ny titel. Så kan du din titel, skat. Det er selvfølgelig Comic Sans Show. Ja, ja. Det er det mest profilte. Det er jo håndskrift. Ja. Kæft. Nej, han er ikke først. Jeg skal selv have den der, eller hvad? Hold da op. Så er der nogen af jer, der står og venter her, mens de andre de bare står derovre. Fordi de gider ikke over vejen, bare fordi der er lidt rødt lys og sådan noget, ikke også? Hvad sagde den? Du ligner sgu da fjallegæks. Der er ikke noget lys herinde, mand. Hvad så, Fev? Har du det godt og sådan noget? Altså, ja, vi lige står op. Jeg skal hjem i dag. Klokken er ikke lige over på, men der er omkring. Så jeg skal afsted med halv tre. Så er der vlogger med Foot om en halv time, jo. Nå. Kan man se et date med Foot Hans, så den er, der kommer jeg først ud lidt senere, så... Filmer du? Fuck, du har ikke en rand. Spons, OnePlus Spons. Så jeg er på vej hjem og sådan noget, ikke også? Fæv, han er i gang med at få duftet godt vand på, fordi han skal ud og skrue damer ude i byen. Er det ikke rigtigt, Fæv? Fæv, vi skal ud og skrue damer. Gang.
så deres gas. Vi ses, Flotte. Vi ses, Jack. Jeg er hjemme. Tak for lige som en af vlog, og tak til Foothands og Fev, for jeg måtte være hos Fev, eller så ikke tak til Foote, men tak til Fev, for jeg var også her, og tak til Gage Gaming for at købe mig til med til konfirmation, så der så blev aflyst, så jeg kunne komme over til Fev og bare drenge røv. Hej og sådan noget, vi ses, hej i næste vlog, og hej.